Gør det ikke det? Hvad så din luder? Skal du have en hund? Kom her. Kom her. Ja, du må ikke filme mig, vel, selv så er det altid ikke sjovt. Du skal kun filme, så du kan se perlefigerne. Nej. Hesten? Hvad er det? Nej. Så der hvor Perle hun sidder oppe, mens du sidder på knæene. Vi stikker mig på tungen. Nej, ikke på tungen. Han er på næsen. Au. Vi danser. Kom her. Da. Du ved, at det bliver 25 kroner. Hvad? Det bliver 25 Au, for helvede. 25 kroner. Det var en hård omgang. Ellers så skal du lave hest. Det skulle mig, der skal have. Okay, hvad er hest? Så prøv lige at forklare mig, hvad det er. Først den der.